få fat i en awesome versing af Våbenskjolds t-shirt. Find den på vmerch.dk lige nu. Fortnite-guderne har lyttet, og de har hørt mine bønner, og de har simpelthen valgt at gøre noget ved dem. Velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger, og det her er Fortnite Weekly Challenges Week 1. I har nemlig hørt rigtigt. Weekly Challenges er tilbage i den her sæson. Hvor er det rart, i stedet for de der gamle challenges, som var dødhamrende irriterende. Fordi de var locked alle sammen, og det var ikke Weekly Challenges. Det var sådan nogle forskellige figurer, man skulle klare challenges. Jeg kan bare bedre lide, når de er weekly på den her måde. Så de er også meget nemmere at holde styr på. Men der er altså også Week 2 challenges, som kommer ud senere. For i den her video skal vi klare de resterende Week 1 challenges. For jeg har allerede klaret den, hvor jeg skulle tage ned i Catty Corner, som ligger lige herhenne. Find gnomes ved Homely Hill. Og så skulle jeg lande ved Misty Meadows og blive minimum top 25. Så de tre er allerede klaret ud af de 7 challenges. Og så skal vi lige gå ned og få et elimination i Steamy Stacks, som er rimelig meget under vand i øjeblikket. Og så skal vi søge nogle ammo boxes Riggity Rig. Og så skal vi give damage inden for 10 sekunder, fra vi er landet efter at have været nede i Whirlpool hen ved Hydro 16, som ikke er lige der. Og så skal vi lande med Sweaty Sands og give damage til nogle loot hajer. 200 stykker af dem. Altså ikke 200 loot hajer, men 200 damage. Apropos hajer, har I set det der man-eater-spil, som jeg spiller? Hvis I ikke har, så er det i hvert fald værd at tjekke ud. Der rollerne bytter lidt om. Jeg er en haj, og jeg æder spillerne ind i det spil. Så lad os starte fra toppen. Og så lande i Sweaty Sands og få givet de 200 damage til nogle loot hajer. Okay, kan vi lige udnytte de her... Åh, 1, 2, 3, 4... fik han hvor? Han ved ikke... Han fik det. Åh, jeg fik ham. Det var en rigtig dårlig start, det der. 4 HP tilbage. Og problemet er, at jeg kan ikke engang se nogen hajer her i nærheden, så det er sådan... Lidt øv. Men ja, medkit. Smooth edit og det hele, man. Og smooth kill. Hvis det er en lille smule liv. Det var pretty smooth alligevel, synes jeg. Det er sgu rimelig trist det her, mand. Der er ikke nogen hajer her i Sweaty Sands, så. Så bliver det jo svært at klare den her challenge. Yep, der er ingen loot hajer her i Sweaty Sands. Det er godt nok trist. Og så ham, der dræbte mig, han får selvfølgelig en haj. Nå, dårlig start i Sweaty Sands. Så tager vi da bare til Riggity Rig og leder efter en ammo box. Let's go. Okay, men det nye map her har jeg overhovedet slet ikke fået spillet særlig meget til, og jeg vil kunne sige, lige der er der en ammo box. Men jeg håber da, at vi finder en ammo box, inden jeg bliver nakket. Ammo box. Let's go. Challenge næsten completed. Vi skal lige finde en til. Men nu ved vi da, hvor der er en ammo box, til hvis det er, jeg dør lige om lidt. Hulu, bulu, ammo box, hvor er du henne? Okay, en kiste mere, og stadig ingen ammo box. Men her var der en ammo box. Sådan der. Så. Den talte den ikke. Jo, den talte. Oh my god. Der var jeg lige en smule nervøs der. Men så er der også noget med, at der er en challenge her, hvor det er, at vi skal flyve op herfra. Og så inden for 10 sekunder fra, vi er landet, skal vi give damage. Og jeg skal tænke sig bare give én damage. Først må jeg kan give den til mig selv. Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Kan vi ikke lige lande hurtigere så? Fint, vi bare sådan kan give sådan et skud. Come on, please. Buddy, en eller anden. Someone. Please, somewhere. Nej, der kan jeg ikke bare... Hvad laver han? Hvad lavede han? Lidt træls for ham. Han sad fast i enden, tror jeg. Det er derfor, jeg har godt nok været sur over. Det er sådan nederen at dø på sådan nogle nederen måder, mand. Men som, selvom I så, at jeg fløj op derfra og landede et godt stykke vægt, så talte den ikke. Så talte den ikke. Der var gået 10 sekunder. Kom til pappa. Ej! We go. Og så tager vi hele vejen ind til byen her. Skal vi bare lande, og inden for de næste 10 sekunder, give en eller anden en damage. Og der er en derhenne. Han er langt væk. Er der ikke nogen, vi kan se? Okay, begynd at tælle. Der er en lige der. Kan vi nå også... Talte det. Hallo, talte det. Jeg ved ikke, om det talte. Vi skal ikke sige til mig, at jeg skal lande derhenne. Sådan der, vel? Og jeg tror også, det var godt, jeg ramte det der.
nej, det er jo bots, de her. Ja. Men det talt, selvom jeg lige blev nakket af bots og tre andre spillere på en gang. Så vi mangler kun det ene kill. With steamy stacks. Og så skal vi have 200 damage på en loot high. Men så jeg også, at der er en Aquaman challenge, som siger, at vi skal ride på en loot high. Op with Sweaty Sands. Så det kan vi også der gøre. Men der er også en Aquaman challenge, hvor vi skal bruge en whirlpool hjemme for at tælle. Det kan vi også nemt klare. Men først Sweaty Sands, så vi kan slå to fluer med et smæk. Og så give damage til en haj og ride på den. Eller måske i omvendt rækkefølge. Det vil nok være nemmest. Hvem lander her? Kom nu, kom nu. Er der ikke nogen, der tør lande her? Er der ikke... Ah, så er der ingen, der vil lande her ved mig. Åh, trist. Men kan vi måske lave sådan en her, hvor vi så tager herhen? Nej, vi må hellere lige drikke nogle minis først. Og så tager vi ind og besøger ham her, og så sværger vi. Hvor i verden han blev af? Gik han ind, og så... Nå, han gik ud der. Åh! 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 Jesus Christ! Den havde han sgu ikke lige regnet med, hva'? Jeg ved ikke, man lige kom rundt om hjørnet der og sagde, bada bing, bada boom. Og hvorfor finder jeg kun first rifles? Det er helt utroligt, mand. Ingen high so far, men det der, det er en lama. Der er i hvert fald en high. Okay. Hej, vi skal lige ud og ride lidt her. Det er Aquaman Challenge. Let's go. Sådan der. Kom. Hvad skete der? Nå, jeg har brugt... Sådan der. Okay, vi har klaret jeg har klaret den. Jeg har brugt fishing pole. Nu skal jeg bare give 200 damage til den her high. Hallo, hej. Du skal ikke... Please, du skal ikke være sur. Sorry, buddy. No offense. Jeg kan helt vildt godt lide dig. Jeg har en god ven. Jeg spiller... din fætter. Jeg spiller i et andet spil, Maneater. Yes, sorry. Jeg skal nok hilse ham. Sorry. Men så fik vi da givet de der 200 damage, vi skulle give til en loot high. Det er Sweaty Sands. Nice. Okay, det vi så gør, det er, vi tager herned til Fort Tilla. Og jeg ved ikke, om den der whirlpool tæller, men vi tager i hvert fald derned. Prøv at se, om vi lige kan... Oh god, vi er allerede vundet. Vi er under fire. Vi er under fire. Vi skal se, om vi kan nå væk fra det hele. Vi skal derned og prøv at se, om vi kan få et whirlpool, så vi kan klare en anden Aquaman challenge. I et gang. Here we are, Fort Tilla. Og her er en whirlpool. Come on, come on, come on, come on. Lige lad den tælle. Den tæller! Sådan, man. Nice! Der er nogen, der fighter derovre. Lad os join dem. Der er en. Okay, ham der, den ene, han gad ikke være med. Og så byttede de vist ud. Tog han en launchpad, eller hvad? Hvordan kom han væk? Han dræbte vist ham, der var herinde. Nå. Hvor blev han af? Han hoppede ikke. Ej, han havde altså alle mulige gear gadgets, mand. Jeg vil gerne have noget af det. Men vi tager lige... Nej, det gjorde jeg ikke det der. Det gjorde jeg bare ikke det der. Oh my god, det gjorde jeg bare ikke. Nej, det er så dumt, når man gør sådan noget. Der er en deroppe, mand. Jeg ved ikke, kan vi nå at skyde ham ned? Heldigvis er der en masse splash potions her. Men så fik jeg da brugt dem. Ej, den der grappler, den er så irriterende, når man hører den der lyd, den der... Grappler-lyden. Man sidder bare og tænker, nej, nu kommer der en eller anden fighter-man. Fik vi da ham. Hvorfor byggede han ikke? Havde jeg ikke mere bygge med? Jeg spiser en chili. Jeg løb hurtigt. Jeg skal skyde hurtigt. Kuk. Skud, jeg fik lavet det her, mand. Okay, jeg føler, min sensitivity er lidt højere, end hvad den burde være her. Hvad skidt der lige der? Jeg tror, den der chili, den fyrer op for min sensitivity samtidig med, at jeg bare løber rundt. Holy moly, men hvad er så hurtigt? De her chili, jeg kan godt betale så lidt game til, hvis du til. Okay, så har vi poppet en chili mere. Den sidste mand er dernede. Jeg skal lige ikke blive ramt for meget. Nej, han har den der shotgun. No, don't shotgun me. Don't shotgun me, bro. Don't drop gun me, bro. Okay, måske skulle vi lave en anden strategi end at prøve at opbuild dem, fordi det er vi med en ikke så stærk til. Ej, det er lidt irriterende rockets der, ikke? Nej, og så får han lov til at få en af på mig, mand. Okay, jeg løber tough match her. Boys and girls. Og han har sin charge shotgun der. Jeg er ikke fan. Nej. Jeg gør det alligevel! Vi finder det! Sådan der, mand! Klar de sidste challenges! Vi klarer Aquaman challenges! Nej, vi mangler faktisk stadig for Steam... kills mere i Steamy... Derovre! Det er Steamy Stacks! Er det der? Baby fik et win! If week one challenges! Sådan! Fortnite-guderne er med os i dag! Let's go! Men ser det ikke bare lækkert ud med samtlige challenges? Undtending! Klaret. Så lad os omlede Steamy Stacks og få det elimination. Let's go! Steamy Stacks lige ved siden af det aller sidste stop på bussturen. Der skal vi af. Jeg håber også, der er nogle andre, der vælger at hoppe af, som ikke lige skyder V-man, men som V-man skyder dem. Der er en der. Jeg troede lige, jeg var alene. Fordi du er kort som kaldet. Gud, Fortnite-guderne har tilkaldt dig. Oh my god, det var den mest klodsede fight, jeg nogensinde har været i, mand. Og jeg mistede ikke særlig meget liv. Men vi fik en kill her i Steamy Stacks. Jeg er så glad nu. Vi har klaret samtlige challenges i de nye weekly challenges i den nye sæson. Sådan der. Vent. Der er en fyr derude, der er i gang med at slås med en haj, tror jeg. Han er i gang med en... er han okay? Ej, hvad sker?
Hvad? Så hopper han lige akkurat, da jeg skal til at skyde ham første gang. Oh my god. Det er rimelig heldigt. Okay, det ser ud til, at han ikke tør tage chancen med den der haj der. Åh, vi fik ham i der. Åh, der daler alle hans loot ned der. Kom han helt derudfra eller sådan noget? Oh my god, jeg har glemt hajen. Jeg håber, han har en shotgun, for jeg glemte at tage en shotgun. Nej. Hajen, den er ved at æde. Jeg tror, den er ved at æde lootet. Don't loot. Leave the loot alone. Buddy! Okay, jeg tror, den skal angribe mig. Det skulle sikkert også. Så nu kommer han, nu kommer han! Åh, nu var lige ved Harsko der. Hej. No. Hej. Okay, jeg smutter. Jeg fik det, jeg skulle have her. Men jeg fik ikke skud. Ej, jeg skal have de her skud. Jeg har ikke så mange. Okay, hegnen er derovre. Vi kan godt nå hendes tætskunde. Og så skal vi væk igen, baby. Okay, den kommer nu. Vi ses, hej. Farvel. Jeg stikker af. Hej. Åh, den bliver aldrig nogensinde god. Den bliver aldrig nogensinde god at sige. Åh, det var sådan en clunky fight, det der, synes jeg. Ups. Jeg landede over på en eller andens rampe dernede. Jeg troede, jeg kunne nå at gribe mig selv der, da jeg hoppede over. Ja, men det er jo ikke første gang, og det er heller ikke sidste gang nogensinde, jeg kommer til at dø af fall damage. Men tak fordi I så med alle sammen. Det var week 1 challenges. Husk at subscribe til kanalen, så går I ikke glip af week 2 challenges, som kommer meget, meget snart, og så jeg går glip af. Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Nå, husk at subscribe, og så like videoen. Vi ses alle sammen. Hej.